Halløj, og velkommen til. Man kan simpelthen bygge igen i Fortnite, hvilket er mega nice, eller man har hele tiden kunne i Arena, men sidste uge ændrede de det der til Zero Build, og så blev man sådan lidt, kom builds tilbage eller ej, fordi de havde ikke rigtig lavet nogen announcements med det, hvor man faktisk troede, at det der, at man kunne bygge igen. Men nu har de så tilføjet, her kan man se det. Så kan man tage det sådan, som man selv vælge ved solo, zero build eller solo normal. Solo, eller du zero build, du normal. Så det er mega nice, at de har valgt begge ting, fordi det har fået vildt meget ros, det der zero build. Og jeg kan godt lide det til tider, men altså, det er også nok også meget rart at kan bygge igen, tænker jeg. Når jeg så kan vinde, og jeg har ikke bygget siden vi sluttede med den sidste chapter, sidste sæson. Udover at jeg spillede Arena på den første dag i den nye sæson. Men jeg har ikke bygget siden, så man kan sige, at det kloge ville nok være at gå ind og spille noget creative og lige varme op. Det har jeg ikke tænkt mig. Grund til, at jeg så på creative, det ved, at jeg skulle tage noget til thumbnail. Men altså, det burde man gøre. Men sådan er jeg bare ikke. Jeg magter ikke sidde en time ind at bygge creative, så vi tager det, som det kommer, og så får vi tæsk. Og så kan det være, det bliver godt senere. Ja, yeah. Lad os komme i gang. Så nu skal man jo huske at farme match igen. Det kan godt være, jeg kommer til at glemme det. Men altså, det tog ret lang tid for mig at lære ikke at gå og smadre alting. Og nu har man ligesom vendt sig til det. Og nu kan man tage lama igen. Eller det kunne man også før, men nu er det faktisk dejligt at åbne dem. Eller nakke dem. Her kan man vote. Nå, og man kan først vote den dag. Ah. Wow, og så de lavede det der... med ham der Uncle Sam fra USA, hvor man skal vote på ham. Plakat-agtig noget. Wow. Der er en sildkæk til dig her. Holy shit. Lige se en, altså infinite parkour much. Hvorfor det ting? Kom her. 75. Han har rundet 63 fold damage, jeg kan ikke finde ud af at tale. Ej. Det kan han søn. Han er her. Oh, wait what? Question mark? Oh. Hvad er det? Fucker bare lidt. Shoppers. Og jeg kan også faktisk gå her ud over. Skubbe den ene ud. Titan. Jeg kunne ikke gøre noget. Han bare i hovedet på mig, og så gjorde det bare ondt. Jeg havde ikke en chance. Nej. Det er det, jeg vil konstatere. Begge to blandt noget. Ja. Det var det. Ja. Jeg havde som sagt ikke en chance. Skal jeg ikke prøve at lære den her dans i el, og så stå og danse med gulerødder? Du kunne noget. Det ville da så. Nej. Jeg fik det dog, og 6 shooter. Ikke 6 shooter, så er det jo fint, der er rimelig meget godt. Ja, det er rigtigt. Du skal have det dog nu. Nok er den ene. Ej, joink! Det var dig, jeg sagde, jeg skulle have den. Han er hvid, hedder det. Hvordan rammer jeg ham? Okay. Færre nok. Der var en, der løb herinde. Det kan selvfølgelig godt være, det var ham. Der var sådan en tank. Nej, hans mænd, han tog afsted. Okay, sidder der bare nogen i en tank herinde, eller hvad? Det må der gøre. Hvad er det så? Nej, der er en tank her! Ej. Nå! Men det er mærkeligt, det der. Altså, det er en smart måde at blokere ballen på, kan man sige. Men... han er wrecked. Det var altså, jeg kan godt lide strategien, faktisk. Altså, den kan et eller andet, ikke? Men... Nej, vi snakker ikke smarten, der. Nej. Han må crack om det. Ja, så er det ikke. Håber det ikke. Er han nok? Oh my. Hej. Hej. Jeg har hørt, der er fitnuts. Jo, det er der da. Hvad stod det? Hvad? Er det normalis? Er det rain? Helt normal byggeri. Helt normal. Man kan bygge igen.
Okay. Okay. Ja. Er vi glade for det? Er vi glade for det? Altså, hvis man ikke er bygget, så er der stadig ikke bygget. Der er begge to. Fordi at der er en potentiel fire, men han er sgu lidt... Nej, han er... Hvad nu? Nej, vent. No mind. Var der ikke nogen af tanken? Jo, en med tanken. Altså, en. Hvad springer lige med? Hvad, er det Bimse, der eller hvad? Ja. Bimse, det er med bygge igen. Ja, vi ses. De sidste to fejler herovre. Lidt op. Ellers så vil jeg... Nej, ikke helt nu, altså som jeg har et op. Ikke som, altså, jeg vil nok samle lidt op, hvis du tror, der er meningen. Der er uden, vi kan nå at save din nu, så ikke. Ja. Jeg kan nå at... Ja. Okay, så fik 6 kills, når man er lidt op. Det var så godt, du callede den, Sejner. Det var... Nice. Wait, hvordan? Nå ja, den der, den skyder opad. Ja. Men altså, det virkede. Den blev sår på tanken. Der. Ej, Magnus. Hvad laver du? Hvor står du af på? Det er pisse farligt. Vent. Der er en lille kylling. Nå, den du har været heldig. Wait. Den flytter sig. Og du lægger magasin for at ramme kylling. Ej, Saki. Hvorfor er det ikke ingenting? Og han er her. Han er her. Han er lige her. Ærligt. Han er ved. No shooting for you. Sådan, ja. Det er nogle uheldige sekunder. Du risker mig ikke engang. Det vil jeg gøre. Wait, what? Nej, det gør han pænt meget, ikke? Wait, what? Du står og hiver hjemme under... Jamen, super duper. Godt spil. Ja, jeg er der lige om snart. Skønne bad. Det er de bedste. Hvorfor virker den her kanon ikke? Hvad så med det? Nå, men jeg er der. Jeg prøver igen. En mere. Cracket den. Den skyder stadig. Jeg kommer næsten frem af den her gang. Jeg kommer. Tak, Jam. Er du? Hvor du rusten siger, altså hvad, prøv at se, du lige har lavet, hvad fanden? Det kan man godt snart. Okay. Kan man splif sig eller noget der? Nej. Sagtens. Ah. Pis. Pusher nok mig her. Yep. Yep. Yep, that's fine. Right. Prøv at jeg ikke flæft ud den der. Ja, prøv at der er tre mand på mig. Ja. Prøv at jeg ikke flæft ud, det er jo helt, det er jo heldigt. Jeg er ikke død. Hvordan er du ikke død? Hvor er du henne? Åh, destroyed. Læg dig. Der er mere, der er taget skød. Tre mand herinde. Åh, fuck. Jeg kigger mig lidt meget. Ah, nej, vi skal bare ind. Okay, så... Der er en, der er i Ruby. Ja, yep, su, okay. Okay, jeg tror bare, der stod en derinde. Ah, der var mere end en. Jamen, jeg tager den her vej. Jeg har bare. Og jeg skyder lidt på jer. Det bliver et 0 for mig, det her. Det er mere spændende, det her. Ja. Oh, man. Knocket. Ej, det er meget hoved på mig. Gale et joing. Sidste på mig her. Okay, men det er fint, jeg er youngest, så er det bedre. Jeg skulle lige være med. Lad os skyde lige igen. Ej, kunne. Undskyld. Men jeg er ref. Jeg er ref i sideren her. Men der kommer en zone også. Nå, for fanden. Har du dem strenge? Ja, han har ikke skudt min SMG. Ja, den er vundet. Det kan ikke gå igen. Ej, jeg skal ikke dræbe den. Jo, jeg løber ind i den der. Jeg ramte en båd for 600. Det gik ikke. Perfekt. Super. Jeg kom på tavlen. Let's go. Gal lidt, Jørg. Der er en lama.
Det så jeg ikke, for jeg skulle finde styr. Nå, den kommer jeg til at aktivere. Den fejl. Åh. Oh. Ja, det er... herovre, ej, altså, jeg hørte den bare. Ej. Jeg var ved at finde Astralis stream, og så... Wait. Complexity og map point. Nå. Det er ikke godt. Har de ikke altid været elendige på Dust Astralis? Du kravler væk, så er det sådan. Ej, så må du ligge stille. Vi har autorun på. Hvad du laver? Det er dig, der bevæger dig. Jeg rører mig ikke. Du stopper den sådan. Ja, fordi jeg står stille med musen. Jeg kan ikke sidde og følge dig. Det kan du gøre. Hvis du stopper igen, så er det død. Så må du... Prøv lige at have ham. Han er fucking dampbarn, mand. Han kan bare ikke ligge stille. Hvid. Arm 22. Han er hvid dumme. Ej. Der kommer en bil med. Det er faktisk... Har du lineups, eller...? Ja, men jeg er bare god til at kaste i alle spil. Ah, okay. Ja, det kommer selvfølgelig på, hvordan man definerer et kast. Men altså... Det er jo det. Vi skyndte... Han havde det også varmt, mand. Den håndter mig bare. En crack dog. Han try hard, men han gik af på. Han tabte ud. Nå ja, det kunne også godt ligne det. 100 dog. Oh, ja, skyder ned fra. Åh, på træet her. Jeg er ikke så meget liv. Ligner de. Nå. Kom ikke, han er hvid. Det var ikke. Wait, hvad jeg laver? Wait, what the fuck? Jamen, det er fint, at jeg struggled med at sætte launch pad, for jeg havde mig ikke. Jo, jeg havde et. Jeg kunne bare ikke finde at sætte det. Super. Så er kønne. Ja. En, der går op også. Han er oppe der. Dingo. Patter. Han sagde patter. Du er så sjov, kønne. Yep. Crazy, han landte der. Jeg kommer også med solen. Yep. Så er der blod. Ja. Lige på hold. Det er de måske. Det er faktisk lidt toxic at spille. Jeg har spillet det her... Altså hold det ved lige sådan noget længere end Sarki. Og... Han bliver stadig rebootet først. Hele tiden. Altid. Jeg synes, at jeg er træls, så hører jeg en mere. Der er bare ny hele tiden. Men sådan er det, jeg siger det. Du har jo mange ting. Han spiller for at vinde. Han spiller ikke for mange kills, eller noget. Ja, den ene er væk. Angry. Den ene han er stadig op. Bro, det er 3. Han dør ham der. Nu er han ikke der. Yep. Patter. Så patter igen. Han er ramt. Cracker. Han er ramt, men... Tor i luften, han er færdig. Okay, han har ramt 2 gange videre om. Død. Jeg har et lovfærd her, Sakke. Jeg er nødt til at sætte det. Det kan jeg heller ikke finde ud af, Sakke. Åh nej, kønne. Ja. der var nogle julelys i vejen. Jeg tror, han er i panik. Ja, lidt. Han armorwaller sig selv inden. Det er god ting. Der sidder jeg ikke ved at holde ham. Han kan ikke komme ud nogen steder. Men han er shockwaves. Nej, han er her. Fuck. Nice. Han der. Er du ude? Nej. Jeg har ikke nogen af de der. Jeg har et par stykker. 90. Oh. Der er ikke noget. Det er ikke. 20. Han er herinde. Han vil lave sit clutch of his life. Eller? Han kommer ikke ud her. Ja, han dør. Han er ret. Det er han faktisk. Tak, Saki. Fuck dig, Sajlern. Tro på holdet, ikke? Så fuck dig. Der er en, der bare går ondt her. Jeg tror, han har måske slået. Altså, den bare guld. Det kan også godt være. Hvor sidder de henne? Sidder oppe oven over tanken. Et liv, et liv. Der er en, der lånte. What? Hvad var det? Der sidder en eller anden rotte der med en auk. Ja, der er sådan, han laser rimme mig. Er der en eller anden, der sidder en tank over i et rock nu? Jeg sidder rotten. Der sidder en over. Der er sidder en eller anden i et træ. Ja, fuck. Så er der nu skød mig, der med nogen. Ja, men jeg vil bare sprede andre hold nu også. Galt er mange hold.
tank, men du kan nære ham først. Ja. Der er der fatter, jeg har. Der er jo måske dumt tank. Altså, holy shit. Lad os lige ud og finde noget ro og fred. Du er masser af mat, skud. Ja, skud. Nej, det er ikke skud. Bare lukk. Her. Ja, en kan. Bo lige over. Stå op på bakken lige super. Ja, true. Okay. Ja. Jeg fik Mats. Der er lige over. Ja, der er en op på sangen. Jeg fik Mats. Så de fejler. Der er en oj, han er low ham der. Ej. Det er godt at høre. Der er en blevet nok, der skal sidde for tilbage. Ja. Han tog mig kille, men altså, fuck it. Travligt. Yep. Er en battle eller noget? En tilbage. Det var ham, der overlevede et HP før. Let's go! Han har fået et HP. Nice. Det går da meget godt, vil jeg sige. Det er jo rygsækket igen. Har roligt, det her også været nogle games, så det er okay.